Anders, kom op i gang. Og nu sagde jeg, at de tre musikere, vi skal møde her, ja tak, at de tre musikere, vi skal møde, har en speciel historie. Hvordan lyder den? Ja, tak. Den er sådan, at det er frugten af de her to kulturinstitutter, som vi har set. Kina og Brasilien, ja. Jeg selv huserer til daglig. Hvor du sidder i Rio og arbejder derovre. Ja. Og så skete der jo noget, som vi synes var rigtig sjovt. Vi havde arbejdet med vores musikprojekt igennem 2012, 13 og 14. Ja. Og så begynder der at komme lidt skred i det fra brasiliansk side, så der blev taget et initiativ fra en festival i Belo Horizonte, som hedder Savassi Festivalen, som synes, at det kunne være interessant at skabe et nyt samarbejde. Og det tog de et initiativ til, og det synes vi jo er rigtig sjovt. Og det er den her duo, Jasper Høiby. Skal vi give ham en hånd? Og Antonio Loureiro, som er fra Brasilien. Og så er det sådan, at det, der skal ske nu, er sådan set et meget jomfrueligt møde for de her to duo mennesker, som lige har indspillet en plade i forgårs, skal nu spille med Sangka på Gujing, som kommer fra Beijing. Og Sangka spiller det instrument, der står bag mig, som hedder en Gujing. Alright. Det er godt. Så det er, hvad vi ved om det, der skal ske nu. Ja. Alright. Det er, hvad vi Gentlemen ved. Gentlemen and the lady, please, the floor is yours. Thank you.
Thank you.